Roblox, men NPC'erne bliver smarte. To og overtager verden, så det der er ikke mig. Det her er mig. Hvad fanden sker? Sidder jeg fast i jorden? Hey, giv mig min nøgle tilbage. Har jeg taget min egen nøgle? Hvad fanden sker der? Det er faktisk min nøgle, jeg havde med hjemmefra, hvor politiet jeg blev stoppet. Jeg bliver jagtet af mig selv lige nu. Jeg vil ikke give den. Det er min nøgle. Jeg havde den med hjemmefra. Drop it all. Okay, så hvis jeg smider den. Backspace drop. Hvad så? Den er herovre. Basman. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til. Den er lige her. Sådan der. Ja, selv tak. Det var sådan. Følg efter mig. Det er mig! Jeg følger efter mig selv. Er det den der kiste til mig? Er der en... Okay. Det lyder præcis ligesom mig. Det er chavu ending. Fik der en gun? Hvad sker der? Skød han mig, eller hvad sker? Jeg er forvirret. Du kan bare gå hen over nøglen selv, mand. Kom og se det største YouTuber-show i Danmark. Mit liveshow YouTuber. Se turplanen og køb billetter på gamekeeper.dk. Nu er det dig, der sidder fast. Eller er det mig? Det var også en ending. Okay, så jeg har fundet ud af nu, at de ting, der står her, det er ting, man kan skrive, ikke også? For eksempel, man kan skrive, haha, loser. Men det er til mig... jeg bliver ked af det. Det var også ending. Det var lidt ondt, måske. Det var lidt ondt, okay. Jeg tror, vi skal undersøge, hvad der mere er, end bare at drille Comkeen her. Fordi det kan ikke være meningen, at kun skal drille mig, vel? Jeg kan ikke mobbe mig selv. Vel? Jeg tager den nu. Yes. Nej, det er min nøgle, jeg havde den med hjemmefra. Du får den ikke. Hvor kan vi gøre den? Han skal ikke have den. Jeg er lige glad. Uanset hvad, så får han ikke nøglen. Nej. Så. Okay. Jamen, det får du ikke. Jeg er lige med noget. Jeg bruger den til at udforske, ikke også? Jeg skal lige have den der kiste, du har. Jesus Christ. Men er der... Okay, man tager skade hernede. Hvad hvis jeg smider nøglen? Kan jeg smide nøglen? Jeg tager skade her. Undskyld mig. Kan jeg smide nøglen ned? Ja, det får du altså ikke. Ses. Dog, den er ude i vandet. Hvad du gør nu, man? Out of sight, out of mind ending. Men vi skal sgu... Man kan komme ned i vandet. Der er et eller andet sygt ned i vandet. Okay, den her gang, så lader vi mig være. Og så udforsker vi i stedet for... Hvad er den? Er det her en anden spiller, der er herovre? Er ham der... Red Building Enter? Ja, jeg tror nok, vi skal. Hvad fanden er sket her? Be right back. Okay, fedt nok. Vi kan gå ud her, kan jeg... Høj. Joink, man. Skal vi lige ramme den helt rigtigt her. Sådan der... Perfect. Hvad fanden er det her? Er det en... Hvad er det? Gør så den der. Hey. Jeg har en blomst. Jeg har... Okay. Okay, så det her spil handler om at finde... So, how's the family? Hvad fanden laver I? Er der nogen, der mangler en blomst? Bye bye. Okay, fedt. Jeg ved ikke, hvad man kan bruge blomsten til nu. Tango Mangle Menu Free Chicken Nuggets koster 50. Det giver ikke nogen mening. Hvordan kan det være? Buy one free chicken nuggets for the price of two and receive second free nuggets for free. Ja, forvirret! Hvad gør man? Kan man skrive med mig? Hello? Want to buy a free chicken nugget for 50 bobucks? Ja, det vil jeg faktisk gerne, man. You can't afford one. Jamen, det er jo ikke gratis vel, Bash, man. Jeg har den her blomst for noget. Nej, jeg tror nok ikke. Hvad for noget? Var der lige en, der lavede en mor-joke der? Okay, fint nok. Kan vi kalde op? Ja, man kan så. Så jeg ved ikke helt, hvad man kan bruge blomsten her til nu. Jeg ved bare, at det holder op med at regne, og det er dejligt. Hun gør den. Okay, det kunne man så ikke. Prøv at se det her. Yes, man. Kan man noget her, eller? Det bliver også et stort fedt nej herfra. Okay, fedt nej. Yes. Så op på tagene, der sker ikke så meget. Hvad skuer mit øje i det fjerne? Er det gratis penge, der ligger på jorden der? Hvis der er 50, så har vi råd til en tjek. Der er 5. Okay, skal vi være 10 af dem, så har vi råd til noget snakket. Hej, så er vi der. Hvad sker der? Jo. Jeg vil gerne deltage i det her meget lovlige raceløb. Jeg skal bare bruge én mere. Det er mig. Det er meget lovligt. Yes, jeg vil gerne deltage i dit meget lovlige raceløb. Hvordan gør vi? Men hvad? Du har ikke nogen bil. Okay, lad os låne en bil lovligt. Helt lovligt. Parentes meget lovligt. Det er en god idé. Jeg er klar. Jeg har en blomst også. Eller er det et kors? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Det er også lige meget. Vi har en blomst eller Jesus med os. Begge dele er fint. Eftersøgt. Død eller levende. Tango Mangle Reward. En nugget. Skal du være... Hallo? Hvem er det der? Det er sgu da ham herovre, mand. You are wanted. Kan jeg skrive det? Hello. Okay, vi følger med ham der i stedet for. Død eller levende, til vi får en nok. Jeg er klar. Okay, fortæl mig, hvor jeg kan finde en bil henne. Her er vi så. Ja, en hængelås. En lås? Den var der sgu da ikke før. Kan jeg komme ind? Nej, det kan jeg ikke. Du kan ikke løfte den op. Den er lås, basmand. Garage key required. Hvor får jeg garage key henne? Gratis penge. Au, for helvede. Jeg hjælper. Okay, det ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg skal sige. Men du giver den bare gas der, så...
Ah, vi kan glide. What now? Okay, så er der faktisk en, der står og hiver i den der. Okay, hvis vi finder Garage Key, så skal jeg nok komme tilbage og give den op med lige nu. Der ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg skal sige til det der. En Weather or by Access 10 Bobox. Jeg har 10 Bobox. Hey! Nu har jeg 0 Bobox. Hvad så? Change next weather event. Bliver det overskyet? Nej, vi vil... Regn? Nej. Tordenvejr? Sne? Nej. Kan vi få sol? Fedt nok, vi tager ukendt. Jamen, det er jo meget fedt. Ukendt lyder også meget fedt. Dig shovel required. Hvor fanden får jeg en skovl hen, mand? Altså... Hvad? Hvad? Undskyld mig, hvad? Hvor meget vi lægger os her i sikkerhed her, tror jeg. Hvad fanden sker der lige nu? Hvad? Jeg fik en kokosnød i hovedet. Var det det? Ah, fedt, mand. Altså, min plan lige nu er bare at prøve at se, om jeg kan finde så mange penge som muligt. Fordi vi kommer til at skulle bruge dem på et eller andet tidspunkt. Så lige nu prøver jeg bare at finde ud af, hvor pengene er henne. De kan være alle mulige steder. Folk har det med at smide penge alle mulige mærkelige steder i sådan et spil her. En kælder. Ah, nej, man ikke gå ned. Fedt nok. Det kunne man så ikke, vel? Vi kan skræmme den her krav. Ja. Så får vi sikkert noget fedt. Hvor fanden skulle den? Hvor tror du skal hen? Du bliver overhovedet ikke bange. Jeg skal med mig lige op til dig her. Det kan vi godt gøre bedre. Skal jeg? Hallo? Jeg føler ikke, den gør noget nu. Hvad har du set, der gør? Krav? Ej! Okay, fedt nok. Jeg kan skære den igen deroppe, eller? It's gonna be fine, man. Okay, jeg tror bare, vi er nødt til at følge efter den her krav her. Jeg føler, den er vigtig for historien. Måske den her vej. Okay, forsigtig. Ikke skræm den væk, vel? Kan jeg gå på den her? Ja, det kan jeg godt, mand. Hvor skal vi nu hen? Helt seriøst. Helt seriøst, krav. Kan du beslutte dig, mand? Jeg kan da godt komme derover. Ain't no biggie, man. Ain't no biggies at all. What? Vent, hvad? Tog den mig? Eller har jeg taget den lidt? Hvad? Oh. Den fodrer mig til sit unger! Okay, okay. Det havde jeg ikke regnet med, ville ske. Det havde jeg ikke regnet med. Men altså, der er alle de her endings, vi har. Floaty, take a nice relaxing break in the water, drown, you're not a fish. Okay, det kan være, det betyder, at vi skal ned ud. Der er alle de her endings. Der er sådan en hej. What? Slenderman. Jubilee the Cube Cat. Hey, hvad så der? Åh, vi vender nu. Er vi bros? Hold nu op. Jeg skræmte kraven. Det er lige meget. Jeg pætter den her, mand. Okay, nu snærer det, så smutter jeg altså lige ned, fordi det, ja, det snærer ikke også. Det der. Der er penge her, mand. Så vi ved, hvor der er cirka 15 Bobox nu. Ikke helt ved, hvad vi skal bruge dem til nu, men vi har cirka 15 Bobox. Okay, godt, men nu prøver vi lige at svømme i vandet her. Jeg ved ikke, om det er smart, mens der sne og is og sådan noget. Der er sygt dybt her, jo. Okay, vi tager skade nu. Hvad hvis vi er her? Okay, det er fordi, vi ikke kan trække vejret, vi tager skade. Det giver mening. Så lad os hoppe her og se, hvad der er herovre, mand. Hvad er det så der? Garagenøglen! Joink, mand! Ingen af, hvad der laver herovre, mand. Det skal vi ikke spørge. Okay, kan jeg så selv åbne den nu, eller? Jeg tror nok, vi kan. Jeg sagde, åbne den for... Yes. Joink, mand! Det er jo ikke at stjæle, hvis man har nøglen, men... What? Hvis man har nøglen, så er det ikke tyveri. Og der er også bogboks der. Nice. Okay, så lad os køre op til ham der gerne vil køre racerløb, fordi jeg tror, jeg føler, at vi er klar til at køre noget racerløb nu. Hvor var det var henne, mand? Og herovre. Joink! Altså der, det kom Key Gaming her. Jeg mener, der. Sådan der. Jeg har en bil nu. Jo. Vil du køre racerløb? 100p, jeg gerne vil køre racerløb. Okay. Lad os lige male bilen, så... Hvad? Male min bil? What? Hvad sker der? Get ready. Jeg er ready. Hvor skal vi hen? Er den her vej? Lad med den her! Crap! Jeg er allerede psykopat meget bagud nu. This ain't gonna fly. Det her... Okay, så... Kommer jeg sgu nok ikke til at vinde den her runde. Men jeg hælder ind på dem. De er freaking langsomme.
Okay, var det første omgang? Det var første omgang. Jeg henter dem nu. Jeg henter dem på den her omgang, og så bliver tredje omgang en victory lap. Joink, mand. Kom nu her. Okay, det var den første. Kom nu her. Okay. Så henter vi next til nu. Hallo, hvordan skal vi... Sådan, han har gjort det! Jeg går banjo. Sådan, mand! Freaking lærer det, mand! Det er en win. Sådan, that's how we roll it. Og jeg spillet gået i stykker nu? Crashed den, eller? Jeg føler, vi fik den her ending. Talk to the man in the tunnel. Jeg føler, vi fik den, ikke også? Men der er en anden ending, vi gerne vil have, som hedder Lightning, som jeg tror, jeg ved, hvordan vi skal få. Først skal vi lige have lidt penge. Okay, det behøver vi måske ikke engang. Det er torden og lyner nu, mand. Det er meget. Fint nok. Så tror jeg bare, vi skal stå på en antenne. Og så vente på, at det bliver det lyner, ikke også? Det er overhovedet ikke farligt, det her. Joink! Perfekt. Lightning ending. Oh man, you didn't turn into a witch. Ej, hvor ærgerligt. Okay, næste skridt er at prøve at komme ud på den her båd her. Se, hvad der sker derude. Der sker et eller andet fedt, jeg kan mærke det. Vi skal ud til båden, og ikke blive spist den haj, please. Okay, kan jeg kravle op den her? Sådan. I did it! Du siger ikke noget til nogen, bare fordi jeg sniger mig ombord på en båd her. I freaking did it, man. Hejs allesammen. Vi skal bare hej, jeg kan ikke stave til det. Got some time to help me and my crew? Yeah, I can go. Lige kidnap me. Yes. Thanks to you, stranger. Det var slet. Hvad skal jeg gøre? Get me monocular. She fell overboard. Probably at the bottom of the ocean. Du har tabt dine briller. Like shiny stuff like her. Ned på bunden af havet, og den skal jeg hente. You can find her. Okay. How about it, lad? Skal jeg ikke have noget dykkeudstyr eller et eller andet? Okay, måske skal vi bare være hurtige. Noget med en hej også, der... Jeg kan ikke se nogen hej. Okay, jeg føler lidt, det var en dårlig idé der. Yes. Der var en måde at komme ned til den der pyramide på, mand. Eduardo. Hvad er det, du har der? Er det scuba gear? Kan jeg låne det der, eller? Hvad så? Må jeg få det der scuba... Okay, fedt nok. I have got some scuba diving gear that I really need. Yes, sir, mand. Oh, nice. I probably have enough for a chicken nugget. Nice. Så hvad kan jeg gøre nu? Nu kan vi svømme hernede. Freaking nice, mand. Yes! Øj, joink, mand! Genialt! Jeg lover dig for, at vi finder skatte hernede, mand. Hvad fanden er det der? Er det en op i det her, eller? Skal jeg hoppe over det her? Ui! Au! Au! Hvad? Var det det? Hvad? Okay, så vi fik en ending nede i pyramiden, men vi har ikke fået selve pyramide-endingen. Så der må være noget andet, vi kan gøre nede i pyramiden. Men først skal vi lige have 20 penge igen, mand. Okay. Så denne gang gør vi os gode. Godt. Det her, det er at betragte som en obby. Hvis jeg hopper igennem den her, så bliver jeg skudt. Au! Med en pil. Okay, klar. Okay. Rimelig sødt lavet. Rimelig vildt. Okay, kan I se det her? Damn it! Hitsøst! Det er rimelig svært. Prøv ikke at blive ramt her, kom King. Yes, mand! Okay. Så er der bare rum mere her, eller hvad? Ja. Okay, hvad skal der? Ja? Jeg er lige der. Okay, lidt tvivl om, hvad sker her. Okay, vi tog en pil. To the face. Jeg tror, vi gjorde det. Er vi så bare home safe nu, eller? Skal vi bare hen til isbjørnen og have den belønning? Det er ikke, hvad vi får, men gå ud for, det bliver noget fedt. Det er en sphinx. Den siger noget. Metallic creature. Metaldyr. Vi siger jo, at vi kan søge kan answer my riddle. I shall give the day to you. En god! Yes, jeg er klar, mand. Okay. The now butterfly flops. I am born. The wind circles round. And cities are torn. En tornado, tror jeg. Er det ikke? Hurricane er ude på vandet, ikke også? Så tornadoen er på landet. Look into this. Correct. Ja!
Yeah, hvad så? Hvad får vi så? Thank you, man. Hvad fik jeg? Hallo? Ja, ja. Fedt nok. Okay, vi fik noget fedt. Super fedt. Okay, vi fik pyramideændingen. Got some time to help me and my crew. Lina er en, der er klar til at hjælpe dig med at dykke. Yes, søs. Fedt. Den finder... shark like shiny stuff like her. Den finder jeg. Den finder jeg. Den finder jeg. Bare ingenting. Er der nogen hej? Der er en hej. Er du efter mig, eller? Okay, det er rimelig meget. Kan du vise mig, hvor du har lagt den? Jeg kan ikke komme den vej. Hej, kan du sige noget om, hvor du har gemt den? Hvad? Åh, vent lidt. Vi skal blive spist af hejen, ikke også? Så er den nede i dens mave. Og så får vi den hernede. Shark ending. Jeg føler ikke, det var den rigtige ending. Og se, der er nogen, der har tegnet en tegning. Follows. Så en høj, tynd figur og træ. Vi tager den. Vent, hvad? Hvad fanden er der sket her? Der er nogen, der er ude at campere. Nå, okay, fedt dig. Kan jeg også komme ud og campere, eller? Hvad sker der? Kan vi få hjælp her? Nej. Help me. Jeg prøver fandme. Jeg prøver at hjælpe, ikke også? Det er rimelig mørkt her. Jeg kan ikke zoome ud og se min karakter udefra. Nice. Okay, 100% på, at jeg aldrig nogensinde finder alle de papirer, vi skal finde, mand. Der er jo helt vildt mange steder, de kan være. Okay, jeg kan mærke, at jeg er lidt nervøs her. Jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle spille horrorspil i dag. Det er ikke et horrorspil. Der har ikke været noget monster nu. Så Slenderman? Eller hvem der måtte være hernede? Nice. Can't run. Det ved jeg med løgn. Kan jeg sagtens. Hvad er det? Så kan jeg sgu da ikke se noget spil! Hvad? Hvad var det? Okay, kom igen. Jeg tror bare, vi slutter videoen her, ikke også? Husk at like den, hvis du gider. Nedenunder, det vil jeg blive glad for, så glæder jeg mig til at ses. I den næste video.